Ja, men altså, jeg synes jo, det var fantastisk. Det var fantastisk. Silas og Sofie er nogle lækre mennesker. Og Silas, jeg kan rigtig se, hvordan handdyret kommer op i dig. Det er så lækkert, at det er lige så før, at brillen er ved at falde ud af håret på mig. Er det ikke rigtigt, Jens Werner? Og altså, jeg vil sige, at det kick og den energi, der er i det spark, det er en balletdanser værdig. Er det ikke rigtigt, Nikolaj Hübbe? Jamen, jeg har slet ikke noget kritik at sige. Jeg synes bare, det var fantastisk. Altså, det var bare godt. Ja, det var så flot. Nu kan jeg se, at Ulrik Wilbæk kommer ud, så vi prøver lige at få en kommentar. Ulrik Wilbæk, har du et øjeblik? Ulrik? Ja. Det er jo tillykke med sølvmedaljen. Det var jo super flot. Tak. Hvordan har du det nu? Jamen, jeg har det udmærket taget i betragtning af, hvad der skete i går. Ulrik, nu så vi dig jo ikke til pressemødet her i eftermiddags. Nej, jeg var syg. Men vi så dig i timerne både før og efter pressemødet. Ved du hvad? Jeg siger til dig, at jeg var syg, ikke også? Jeg var syg for helvede. Så skal du ikke komme og sige, at jeg ikke var syg. Hvad fanden bilder du dig ind? Det var dog forfærdeligt. Jeg var syg. Jeg lå hjemme i min seng, og jeg var bare syg, ikke også? Det var da utroligt med jer journalister. Jeg var syg! Det var en lettere opstemt Ulrik Wilbæk, vi havde med os i dag. Nå, Tanja, du er 17 år, du bor her i Skive. Hvordan er det gået siden sidst? Men altså, det er faktisk gået super godt. Jeg har fået Oscar her. Og så har jeg jo Markus på 5. Og så hjælper Johnny super meget til. Det er så rart. Johnny, hvem er Johnny? Jamen, jeg har fået fyr på siden sidst. Nå, er det faren? Nej, han kunne sgu ikke klare mosten, han skred. Men Johnny, han er super sød. Han er rigtig god til at hjælpe. Han er en god far. Ja, men min mor kommer i weekenden, og så skal jeg bare i byen, fordi nogle gange så skal man altså også aflastes. Ej, var så undskyld, han græder sådan, men altså, han er bare mors dreng, ikke?